Hej så, mit navn det er Lasse Wernblad. Jeg er kulturformidler og kæmpe musiknørd. I min virksomhed der har vi et vinyl, musik, lytte, formidlings, hygge koncept. Konceptet er meget simpelt. Jeg dykker ned i min og i andres enorme pladesamlinger, så udvælger jeg en række plader ud fra et tema. Temaet kan være alt fra rockmusik, jazzmusik, filmmusik, kvinder i musikken, dygtige trommeslagere, dygtige guitarister, barndomsmusik, oldies but goldies, nostalgisk musik, farvede plader, flotte pladecovers, eller bassister, eller noget, der giver lyst til at gå ind i naturen, eller noget, der er fedt, noget, der har lys, noget, der og alt muligt andet. Og så tager jeg de plader med til arrangementerne, og så fortæller jeg lidt om pladerne, kunstnerne, den musiske kontekst, de indgår i, hvad de spiller, hvorfor, og de fortællinger, som ligger i pladerne. Og så lytter vi til et eller flere numre per plade. Imens så sidder publikum med drinks i hånden og hygger sig rigtig meget. Det er meget simpelt, og det er meget hyggeligt. Vi afholder både arrangementer, men man kan også kontakte os for at afholde et arrangement sammen med os. Så ring eller skriv, og så håber jeg, at vi ses. Ring!